Logdag opgave 4. Vi vil starte med at forklare, hvad er databaser og hvad bruges det til. En database er en struktureret samling af data, der gør det muligt at gemme, organisere og hente information effektivt. Databaser bruges, når man har mange data, som hænger sammen, f.eks. virksomhed, webshops og administrative systemer. I vores database bruges den til at holde styr på kunder, leverandører, varer, ordre og medarbejdere, uden at data gentages unødvendigt. Og så nu får I en forklaring af vores ER-model. Her kan I se vores ER-model. I vores ER-model har vi valgt følgende entiteter. Ja, så kan I se, her har vi kunden, leverandør, ordrelinje, varer, IT-medarbejder, ordre og sælger. De er valgt, fordi de repræsenterer de centrale aktorer og objekter i vores virksomheds arbejdsgang. Kunden har vi valgt, fordi virksomheden sælger produkter til kunden. Leverandør har vi valgt, fordi virksomheden køber varer for leverandør. Varer, da de produkter virksomheden sælger. Ordre, det er jo registreret kundekøb. Ordrelinje håndterer, hvilket varer der indgår i en ordre. Sælger er medarbejdere, der håndterer salg og ordre. IT-medarbejdere, der håndterer teknisk support og omsætning. Hver entitet har attributter, som beskriver dens egenskaber. For eksempel har kunden kundeattributterne kundenavn, kunde-e-mail, kundeadresse og kundepostnummer, mens varer har varenavn, mærke, model og pris. Navne og e-mail er identifikationen, mens adresse og postnummer er logistikken, altså det er sådan noget, du skal have, fordi ellers vil du ikke kunne finde personen, kan jeg sige, og hvor de bor. Pris og antal, det kommer ind på handlen, og ansættelse det er bare sådan noget medarbejderinformation, du skal have. Alle entiteter har også en primærnøgle, som entydigt identificerer hver række. Eksempelvis er kunde-ID, leverandør-ID, varer-ID, sælger-ID og IT-medarbejder-ID primærnøgler. Disse er valgt som kunstige nøgler og auto-inkrement, så de altid er unikke. Altså sådan en primærnøgle skal være unik. Relationer. Der er en til mange relation mellem kunde og ordre, da en kunde kan have flere ordre, men hver ordre kun tilhører en kunde. Der er en til mange relation mellem leverandør og varer, da en leverandør kan levere mange varer. Der er mange relation mellem ordre og varer, som er løst ved hjælp af forbindelsessensoren ordrelinje. Der er desuden relationer mellem ordre og sælger, samt mellem kunden og IT-medarbejdere afhængig af hvem der håndterer salg og support. Og så er der også nogle fremmednøgler, og relationerne implementeres ved hjælp af de her fremmednøgler. For eksempel er kunde-ID en fremmednøgle i ordretabellen, og varer-ID er en fremmednøgle i ordrelinjetabellen. Og så hvad skal vi starte? Du kan slide. Det er det her. Ja. Og så har vi også vores database i DB-browseren. Databasen er opbygget af tabeller, som svarer direkte til entiteterne i ER-modellen. Hver tabel består så af de her kolonner, der svarer til attributterne, og rækker, der repræsenterer konkrete forekomster. Vi har valgt datatyper ud fra dataindholdet. Indtægter bruges til ID og postnummer, tekst til navne og e-mail, og timestamps til dato og tid. Primærnøgler er markeret med primary key og auto-increment. Relationer håndteres via fremmednøgler. Ja, og sådan generelt så stemmer vores database overens med ER-modellen, da alle entiteter er implementeret som tabeller og relationer er implementeret med fremmednøgler. Eventuelle forskelle skyldes tekniske krav i SQLite, f.eks. brugen af ordrelinjer til at håndtere mange relationer. Og her så kan I også se, at vi har brugt de forskellige koder for at finde, for eksempel her så har vi fundet, står der her kundepostnummer 2020, og så kan man se herud fra, at det er der, hvem det er, og der bor der, hvilket navn de har. Så laver et agtigt schema, kan du sige, over kunden. Og så her kan du også se, så har vi valgt, at vi gerne vil have et schema over kundenavn og e-mail, og det kan vi også se her.
Og det fortsætter også bare med alle mulige andre ting. Ja, så samlet set viser databasen, hvordan en ER-model kan omsættes til en relationel database, hvor vores data er struktureret og normaliseret, og sådan, så det er sådan lidt mere overskueligt, og det er let forstående for det almindelige menneske. Tak for, at I ville lytte med. Ja.